Så. Ja. Endelig er vi tilbage. Ja, og nu... Eller... Ja. Nu er jeg tilbage. Og så... Ja, så... Ja. Vi har chartet i vores egen lille world, der hedder... Mine. Ja. Yeah. Det er min. Sebastians. Du må aldrig slette der world. Survival. Jeg er enchanted så i level 10 stille. Jeg er enchanted i level 30. I 1,8,3. Og jeg kunne kun bruge 3 XP. Prøv at se, vi tjek lige det diamond ud. Ikke? Ja, og jeg er Survival PvP Adventure fra den anden kanal. Det er meget stille sammen med ham. Shit, noget hurtigt. Må jeg prøve at se, hvad den Skal vi se, om vi kan få noget luck? Frederik, jeg vil også have svær. Jeg vil have svær. Du får ikke mit svær. Okay. Giv mig diamantsvær. Skal jeg enchante det? Skal jeg se, hvor god den bliver. Så bare choose en. Men husk at give mig noget med der sui. Jeg siger himmel lykke diamanten. For jeg får lidt lykke. Klar. Om Bricken 3. 3 XP. Og jeg skulle rigtig bruge level. Giv mig held! Giv mig så mit level sui. Giv mig det. Det ligger i en kiste. Det er der en, der har fået jackpot. Jamen, jeg må også Frederik, giv mig noget level sui. Nå, men så kan... Det var nice. Farvel. Vi har lavet et chat, det gives episode. Stop.